1, 2, 3. Og det her, det skal være YouTube med, kan det. Okay. 1, 2, 3. Jeg stemte så fast. Okay. 1, 2, 3. Der kommer det der. Har vi noget ketchup? Johan, gå over og læg dig oven på dem. Ej, det er en joke. Johan, du skal lige gøre, hvad jeg siger. Ej, er du okay, Mika? Mika, er du okay? Prøv at tænke på, det var lige 500 kilo, der var der.